Velkommen. I dag der skal vi kigge lidt på Bethesda Dam, så i begyndelsen her vil jeg gerne læse, hvad Bibelen taler om, når det drejer sig omkring Bethesda Dam. Står i Johannes Evangeliet kapitel 5 og fra vers 1 af. Derefter var det en af jødernes fester, og Jesus drog op til Jerusalem. Ved forporten i Jerusalem var der en dam, som på hebraisk kaldes Bethesda. Den har 5 søjlegange, og i dem lå der en mængde syge, blinde, lamme, krøblinge, som ventede på, at der skulle komme bevægelse i vandet. Til tider for en Herrens engel nemlig ned i vandet og bragte vandet i oprør. Den første, der kom ned i vandet, efter det var blevet bragt i oprør, blev rask, hvilken sygdom han end led af. Der lå der en mand, som havde været syg i 38 år. Da Jesus så ham ligge der og vidste, at han allerede havde været der i lang tid, sagde han til ham, vil du være rask? Den syge mand svarede, herre, jeg har ikke et menneske, der kan bringe mig ned i dammen, når vandet er bragt i oprør. Og mens jeg er på vej, når en anden og kom ned før mig. Jesus sagde til ham, rejs dig, tag din båre og gå. Straks blev manden rask, og han tog sin båre og gik omkring. En meget spændende tekst. Der er rigtig mange mennesker her ved Bethesda Dam. Først så vil jeg lige nævne, at en dam på dansk, det er sådan noget, der er en lille smule større end et vandhul. Og en sø er langt større end en dam. Og så bare for at have lidt perspektiv på Bethesda Dam, så var den sådan cirka mere end 100 meter lang. Den var omkring 40 meter bred, og så cirka 25 meter dyb. Så det var noget af et vandhul, et reservoir, som var der uden for muren. Og så man kan ikke sådan helt i dansk sammenhæng tænke på sådan et lille vandhul. Og så det, som vi heller ikke sådan helt er bekendt med, det er det der med, at der kommer en engel, som bringer vandet i oprør, og så skal man skynde sig ned, og den første, så kommer ned, han får det her point. Ja, jeg er rask. Så det er også en ikke-dansk ting, vi lige skal forholde os til. Bethesda, det betyder på hebraisk, så betyder det sådan barmhjertighed, et sted, hvor du finder barmhjertighed. Og det er meget godt i forhold til teksten her, at folk, som er syge, som er vandfører, at når de så kommer hen og kommer ned i vandet, så får de lov til at blive raske. Jesus, han ser den her mand, når han kommer ned og går blandt de her mennesker. Han møder dem alle sammen, men han ser én mand. Det, der er så specielt, det er, at Jesus, han kunne jo bare have råbt, hey venner, hvor mange er I her? 110. Jeg har lyst til, at I alle sammen skal være raske. Kunne I tænke det? Ja, råber de så. Og så bliver de alle sammen raske. Men Jesus, han gør det på en anden måde. Jesus har nemlig en genial tanke, det er, at jeg tænker på den enkelte. Og han møder simpelthen en mand, som har været der i 38 år. Det er helt fuldstændig vanvittigt. Men Jesus har øje for det enkelte menneske. Og han har øje for den, som ikke har muligheder for at kan få hjælp på en anden måde. Så han siger simpelthen til manden, kunne du godt tænke dig at blive rask? Og den her mand her, det vil han godt nok gerne, men han har ikke nogen muligheder. Så manden, han er i en dialog, sådan ganske almindelig medmenneskelig, men Jesus, han ved, at om lidt, så er manden fuldstændig rask. Så han siger så, når de har haft den her dialog, jeg har ikke nogen til at bringe mig ned, så siger han, tag din båre og rejs dig og gå. Du er nu helbredt. Så der var ikke noget med, at nogen skulle hjælpe ham ned i vandet, men bare ordene fra Jesu mund, det gjorde, at nu har han den her mulighed, han kan blive fuldstændig helbredt, fuldstændig rask. Det, som er værd at lægge mærke til, det er, at det her, det var før, at Jesus han led døden, før han kom på korset, før han døde på korset og skabte den her reelle mulighed, at alle mennesker kan komme til ham og blive helbredt. Det er en fantastisk tekst. Jeg elsker det, at Jesus han har øje for det enkelte menneske. Han har øje for den kamp, det enkelte menneske skal kæmpe. Og den her kamp her, det var, hvordan bliver jeg rask? Jeg tror,
ud fra det, som vi ellers kender, at mennesker omkring Jesus og mennesker ved den her dam, at de var simpelthen, de havde en social rangstatus. Nogen havde været der længere tid og havde måske en mulighed for at kunne tikke lidt flere penge. Så der var også en status ved at være det rigtige sted, en tiggerstatus. Han ville selvfølgelig hellere være rask, men måske er det derfor, at Jesus han siger, kunne du tænke dig at blive rask? Kunne du tænke dig at gøre op med det liv, som du lever her i søjlegangen? Hvor du selvfølgelig har en status, at der er mennesker, der kommer og giver dig almisse. I Danmark er det ikke så udbredt, at folk lige går og giver hinanden almisse, fordi vi har et meget udbredt socialt system i vores land. Men der var det meget mere udbredt, at folk de havde en status. Der er et andet sted i Bibelen, hvor at der er en mand, som mangler alt, og han var placeret det helt rigtige sted i søjlegangen, og derfor så fik han havde sådan en kappe på, som viste, at han var noget specielt, så det er derfor Jesus han siger, vil du være rask? Og på en eller anden måde, der kan det lyde nærmest helt sarkastisk, når man får sådan et spørgsmål, om man har været syg 38 år, men det er godt for Jesus at høre, ja, jeg vil være rask, og det bliver manden fuldstændig rask. Og så kan man læse resten af historien, det har vi ikke rigtig tid til nu her, men en meget spændende historie om, hvordan at der er jøder, der er utilfredse med, at han bærer rundt på sin... Nogle steder der står det en måtte, andre steder står der en seng. Jeg tror nok, det er mere, at det er en måtte, han ligger på, eller en simpel borger, som han så skal... Han har fået besked på at skal rejse op og tage den og gå. Og så der møder han nogen, som er utilfreds med, at han gør det på en sabbat. Det gjorde man nemlig ikke. Det er ikke en god skik at bære rundt på sådan nogle ting på en sabbat. Men det gjorde han på et senere tidspunkt. Jesus han forsvandt nemlig fra den flok. Han havde ikke lyst til lige at snakke om det. Han valgte bare at helbrede en mand, som havde brug for det. Så Jesus han kommer lige der, hvor du har allermest brug for ham. Der kommer han og hjælper dig og giver dig lige nøjagtigt det, som du har brug for. Så derfor så er det så genialt, at man kan læse den her tekst igen og igen, og så sætte sig selv ind i, det kan være, at man har en sygdom, det kan være, at man har en søn, en datter, det kan være, at man har en kone, en mor, en far, som virkelig har brug for, og de har syge, de kæmper med sygdom, det kan være alt muligt. Vi har lige fået at vide en lille pige på en 11 år, hun har cancer i maven, og så vi har rigtig, rigtig meget brug for, at Jesus han skal komme forbi og sige, jeg gør dig rask, tag din borger, tag din seng og gå. Jeg har lyst til at udfordre dig, at er der en eller anden situation hos dig, det kan være, at du er syg i forhold til knæ, eller i forhold til nogle tanker, eller hvad det måtte være, at du så kan lægge din hånd på det syge sted. Og så vil jeg bede en bøn, og så vil vi lade op til Gud, hvordan han vil hjælpe dig. Det er hans opgave, og det er hans problem, hvordan han kan hjælpe dig. Så lige nu her, der tager du og lægger din hånd på det syge sted, og er det din psyke, dit sind, så lægger du bare hånden på dit hjerte, og så beder jeg en bøn nu. Så kære Jesus, jeg beder om, at du møder os lige nøjagtigt med det behov, vi har lige nu. I Jesu Kristi af Nazarets navn beder vi. Vi beder om, at hver menneske må få lov til at blive mødt lige nu i Jesu navn. Amen.